Jamen, det er en ny dag. Ja. Det er en ny pizza. Skal du bare have nummer 32 med chili viller, eller hvad? I mit køkken, så laver vi jo gode napolitanske pizzaer. Altså straight out of Naples. Vi snakker sprød bagt bund, vi snakker chewy lækker dej ind i midten, bagt ved nogle høje temperaturer, en dej, der ligger hævet i minimum 48 timer, som jeg jo har lavet på forhånd, det er klart. Og i denne her episode, tænker jeg, at vi skal kaste os over i igen en af mine yndlingspizzaer. Også en af mine yndlingspizzaer. Og det er en pizza, som jeg må give lidt credit til min storesøster for. Min storesøster og jeg voksede op i sådan en musikerhjem. Mor og far. Jeg havde ikke gættet. Det er fordi, jeg er rigtig god til rytmer, og jeg kan... Nej, det var for meget. Klip det ud. Vi har nogle gange, så har mor kommet lidt sent hjem om aftenen, for eksempel, og så har hun lagt en seddel og sådan, her, Jon og Maria har 200 kroner, kunne lave den til pizza. Så lavede vi pizza, og det elsker vi, og så kom hun hjem om aftenen og spiste det sammen. Og det har jo altid været den der sløje, sådan rulle ud. Dårlige tomater, dårlig ost, slatten, pepperoni, ikke? Det kan vi gøre bedre. Og i den her episode, så tænker jeg, at vi skal lave sådan noget med noget spicy salami. Vi går lige fra pepperoni til ventricina. Vi laver noget ekstra spicy med noget andouillapølse ovenpå. Og så ligesom for at balance it all, så skal vi have sådan en sød hjemmelavet løgkompot ovenpå, simpelthen. Som jeg jo kan finde opskriften på i min pizzakogebog og så videre der. Men nu laver vi sådan en how-to af den pizza. Det er simpelthen en af mine yndlings, og det er takket min storesøster. Ikke nok med, at vi har lavet mange pizzaer sammen. Gennem tiden, så da hun boede i, jeg tror det var Malmø eller Berlin eller sådan noget, ja, hun er musiker, lige ud af en legeplads, ikke? Så var hun nede på et pizzeria og spiste med sin kæreste, og så fik de sådan en pizza med noget stærk salami, og så sådan en sød pæremarmelade ovenpå. Og det er som om, at det fede, og hun ringede simpelthen og sagde, bro, du bliver nødt til at prøve at lave den her pizza. Og så gjorde det, så brugte jeg løg i stedet for, fordi jeg havde ikke lige nogen pære. Eller var det fine? Jeg tror faktisk, det var fine marmelade. Anyways, det stærke og det søde, det kan virkelig noget. Og det er det, der er godt ved en ananaspizza, tror jeg. Det er ligesom det søde og lækkert. Men ikke for, nu behøver vi ikke snakke om ananas på pizza. Det er lige meget. Men forresten, så før vi begynder at lave pizzaen, prøv lige her. Jeg tog jo sådan en dej. I stedet for at tage den ud af kassen og forme den som rund pizza. Jeg tænkte, at jeg viste det her, Anders, og til dig derude. Hvis man nu havde nogle pizzaer, man ikke... Hvis du stod med sådan en kasse, jeg kan ikke spise, jeg har lavet for mange dejer og sådan noget, jeg ved ikke lige, jeg kan ikke spise flere pizza. Så kunne man faktisk godt lige tage sin dej, og så kunne man lige drysse godt med duomel udover, så det klistrer på begge sider, sådan der. Og så simpelthen stretch it, som sådan et ciabatta-flyt. What? Ja, simpelthen, så i stedet for at trykke den ud som en pizza, så bare lige stretch it a little bit. Og så simpelthen fyre det ind i en pizzaovn. Og så prøv lige, give me a second. Give me a second. Look at this. Og så kan du lige i mellemtiden, så kan du lige tage din lækre lille hånditalienske, eller hvad skal man kalde det, lækker oliekan her, ikke? Og så lige hælde lidt ekstra jomfru olive oil. Det sprutter lidt. Ja, det er så meget lækkert. Og så lige, ja, det er sådan lækkert. Hvorfor godt? Ekstra jomfru olivenolie. Altid. Meget, meget lækkert. Skal jeg lige komme rundt lige hurtigt? Ja, prøv at komme og se, hvad der sker. Det er faktisk nu, det sker. Kan du se? Det når lige sådan et punkt, hvor sådan... Prøv lige at se. Kom nu! Hvor højt kan det blive? Kom nu! Bare held. Nej. Get in der. Og nu tror jeg, skorpen vil blive dannet. Så tror jeg næsten ikke, den kan klare mere. Fordi så gør vi lige det, at vi lige tager den ud, og så vender vi den lige. Careful, it's fucking hot. Hot. Ind igen. Fordi så kan man simpelthen bruge sin pizzadej, og så simpelthen lave et lækkert sandwichbrød, eller et tapasbrød, som er lidt sådan pre-service. Jeg tænkte, du skal lige prøve at smage det her dyppe i olie, inden at vi lige går over til at lave den rigtige pizza. Jeg tror, jeg skulle vi ved at være der. Prøv lige at se det her. Prøv at se det her lækre brød. Så er det nice. Crunchy. Prøv at se, hvor blødt og chewy lækkert det ser ud indeni. Det er jo stadigvæk meget, meget varmt, så man kan lige vente lidt. Ikke? Meget frækt brød. Det er så frækt. Så bare skærer det ud sådan nogle små stykker som det her. Og så lige dyppe i sådan en olivenolie her. Skål, Anders. Nej. Smager du lige den her? Fornøjelse. Okay, den er varm. Ja, det er sygt. Ja. Skal vi have lidt vin til, eller hvad? Ved du hvad? Jeg bliver også lidt tørstig. Har vi lige noget? Har vi lige? Hov, der står der sådan en flaske. Jeg tror sgu lige, vi skal skåle. Vi har faktisk. Ja, vi har faktisk lige. Vi startede inden. Vi drak mod til det her. Skål. Skål. Det er rødvin. Ja. Nu skal vi lave det, det handler om. Så stiller du det simpelthen over til fædre Anders her. Altså, ja. Kan jeg ikke bare få olien over? Sætter det bare lige herovre. Så skal du ikke røre med ved det. Hvad var det, jeg havde sådan en her? Jo, det er det her værktøj. Den skal man bare roligt, den er ikke skarp. Den her er god at bruge, fordi når man skal have sin dej ud af hævekassen, som man kan se her,
så er det jo sådan, at godt med mel på, og så er det meget nemt ligesom lige at tage den, og så skære den fri fra de andre dege og rundt om. Og så er der sådan nogle små, hurtige bevægelser ind under dejen, og så på hovedet ud på bordet sådan her. Ikke noget, I kan godt se den klister, så ikke noget med sådan at stå sådan og skrabe den af eller noget som helst. Det vil man slet ikke. Simpelthen bare på hovedet ud sådan der. Så vender vi den lige om. Mel på begge sider, så den ikke klistrer. Og så er det igen det her med, at man vil jo røre så lidt som muligt ved dejen, fordi ellers så aktiverer vi bare det her glutennetværk. Så rør så lidt muligt ved den, eller bare være nænsom ved den. Simpelthen bare bløde, små, beslutsomme bevægelser. Den skal suge det mel, den har brug for, og så fjerner vi ligesom det værste. Så ligger den der. Vi har vores runde pizzadej, og så begynder vi ellers bare på den der napolitanske måde at slå dejen ud på, ikke? Vi kender den, det hedder 1, 2, 3. Vender den om. 1, 2, 3. Fra klokken 3 til klokken 6. 1, 2, 3. Så har vi den her side opad igen, ikke? Det er opad siden. Bum, hånd ned på, stræk, vip, roter, stræk, vip, roter, stræk, vip, roter, stræk, vip, roter. Når man strækker, vip og roterer dejen på den her måde, så skal man ligesom aldrig røre ved kanten herude. Hånd ned på, stræk i den, vip den op på underarmen, så den ligger og hviler hele vejen op ad underarmen. Det er altså ikke hen over armen, sådan her klaske dunke. Det gider vi ikke. Det er stræk, vip, roter den, stræk, vip, roter den. Og så åbner dejen sig op, og så har vi en flot, stor rund pizza. Stretch and fold kalder vi den. Så kender I det. Vi skal have fat i vores tomatsauce. Tomat dosh, San Marzano, kommer ned fra Syditalien. I ved det, dyrket efter de rigtige forhold, nede ved Vesuvulkanen. Masser af smag, masser af kraft. Skefuld, sådan her. Placer den i midten. Nænsomt, små, cirkulære bevægelser. Ikke mere end det der. Ikke helt ud til kanten. Fri for skorpe, vi skal ikke væsken ud over det hele. Det er rigeligt til den hele pizza. Så tager vi Giorda di Latte. Det er jo den der ægte ost, man skal bruge, når man laver en rigtig napolitansk pizza. Og det er jo den der, som man desværre ikke kan købe nogen steder i supermarkedet overhovedet. Det er så ærgerligt. Det kan man bare ikke. Det er en super lækker ost. Og det er bare... Vi arbejder på, at vi kan få den importeret, så flere kan få adgang til den. Okay. Simpelthen. Det kommer. Nu der bare med den. Du sagde noget om sidste gang. Ja, men du ved, det er bare... Der er mange oste til pizza. Det er der mange holdninger til. Nogle kan godt lide cheddar, nogle kan godt lide noget, der er gouda og sådan noget, fordi det smager mega godt. Man skal ikke have en ost, der smager af for meget, fordi så kan du ikke smage alt det andet, der er på pizzaen. Vi har også rene rå tomater. Det er jo bare hele San Marzano Pilato med lidt salt. Der er tomatsaucen. Rene rå smage, høj kvalitet, så smager det der. Så vi skal ikke have pakket alle de der billige oster, man kan købe i supermarkedet. Det er fyldt med olie, og det er fyldt med valle, og så karamelliserer det, når det bliver bagt. Den her ost, Giorda di Latte, som betyder mælkens blomst, lavet på ren mælk. Så det vil sige, at den er hvid, når den kommer ind, og den er hvid, når den kommer ud. Simpelthen. Det er en ren pizza. We like it clean. We like it clean. Det har vi da alligevel lært siden corona, ikke? Vi skal holde det rent. Også i osten. Til nogle corona-jokes er lidt sjove. Nå. Skål. Skål for det. Oh my god. Nå, hvad hedder det? Så jeg købt sådan en lille pakke salami her. Bare en lille. Det her det er en Ventresina. Jeg kunne have anrettet den fint ovenpå den. Slår det mig nu med det hele, ikke? Men prøv at høre. Det er sådan, det er at lave mad nogle gange. Det må godt være lidt rustikt. Det er en Ventresina. Det vil sige, det er sådan en italiensk spegepølse. Så er der flere, der forstår, hvad det er. Men den er med lidt knald på. Lidt mere farve, lidt mere smag. Det er ikke en chorizo. Eller det ved jeg faktisk ikke. Hvad hedder det? Chorizo. Og så skal den have lidt selskab. Det her, det hedder Nduja. Simpelthen. Nduja di Spillinga. Og det er en kalibrisk italiensk pølse. Kommer ned fra Italien. Det består af gris, fedt, salt og chili. Okay. Så det er bare 4 gange mums. Damn. I en pølse. Og den er rå. Jeg tager lige min lille urtekniv. Bare sådan en lille en, jeg lige har. Og så skærer vi simpelthen... Man kan jo nemt sammenligne det her med at presse noget ud, ligesom en hel masse videoer på nettet. Men det skal vi ikke ind på. Det er noget, jeg gør i min fritid. Nduja. Små klatter af den her pizza. Sådan her. Hvad hedder det? Ventresina og Nduja. Rimelig stærkt. Selvfølgelig ikke for meget på. Men for ligesom at balancere det her stærke, så tager man sgu lige, hvad er det nu, man har? Hvad kunne vi lige finde? Giv mig et sekund. Så har man selvfølgelig lige sådan en hjemmelavet løgkompot. Det er klart. Nu har jeg har bare hældt din sprøjtepose, fordi så ser jeg lidt mere pro ud. Det er classic. Altså, I kan se kondibøtterne herover også, ikke? Og så alle de der dyr, så har jeg sådan nogle kobberpander også og sådan noget. Det er fordi, jeg vil gerne sådan være sej. Nej, men det er faktisk, fordi det er ret nemt at fordele, når man har det i en sprøjtepose. Så det er sådan løg, brun farin, eddike, smør, krydderier, stegt på panden, kogt ind, og så bare prøv at lægge sådan en død, sød, krydret løgting. Det er simpelthen bare sådan nogle små gode klatter oven på pizzaen. Så får man simpelthen sådan lidt sødt og lidt fedt og lidt salt og lidt stærkt. Det skulle gerne gøre de fleste glade. Pizzaspade, ikke? Beslutsomhed. Kom lige ind under her. Få lige under. Husk lige den
Aldrig rør kanten. Fold de der tommelfingre væk. Ikke kniv i den. Det må I ikke. Kom ind under. Placer spaden beslutsomt. Tjekker lige, den kan komme af igen. Hvis man skulle føle den klister lidt et sted, så parker lidt mel med ind under. Kør den rundt i lidt mel, så man er sikker på, at den ikke sidder fast. Simpelthen tjek den frem og tilbage. Tjekker den kan komme af igen. Mega vigtigt, fordi det der med at finde ud af, at pizzaen den sidder fast, det er ikke sjovt, når den skal den ind i ovnen. Så det er meget federe, at vi finder ud af det, når vi skal den op på spaden. Altså jeg tror, der er mange sådan amatør-pizzafolk, der når de ser dig lægge den på og tage den af og lægge den på igen, og så tage den af igen. Ja. Angstniveauet stiger til sådan et niveau, man slet ikke forstår det. Det er nemlig det, som om det er et succes. Jeg fik den endelig op på spaden, som mange bliver glade for. Ja. Det har også set, når jeg er ude til min pizzakurs, og folk er sådan, jo, jeg kan ikke få den op på spaden, og så gør jeg det, og så tager den af igen. Værsgo, så er det din tur. Så var sådan, nej, men du havde den jo lige op. Hvad laver du? Jamen, du skal jo lære det. Det er simpelthen bare beslutsomhed. Man skal simpelthen mene det, når den skal på. Og så ryste den frem og tilbage. Så får vi alt det der mel af. Hvis der skulle ligge noget mel, så får vi ikke det med ind i ovnen. Fordi, det tænker jeg faktisk lige, det bliver faktisk nødt til at vise. Man kan godt se, sådan en lille mel er jo nice, ikke? Men sådan en lille smule som det her, ikke? Det ryger meget med på stenen. Så prøv at se her, hvad der sker. Så du det? What the shit? Sådan en lille smule mel som det der, det eksploderer simpelthen, og det brænder. Og det gør simpelthen, når stenen bliver sort, som den ligger derinde nu, det forhindrer faktisk varmen, at bliver overført fra bunden af stenen til bunden af pizzaen. Så det er sgu lidt noget lort, derfor vil man ikke få meget mel med ind. Det er derfor, det er fedt, man har sådan en spade her, som ryster melet af på pizzaen. Så man ryster lige frem og tilbage, banker det der mel af, så kommer man ikke mere ind på stenen. Det sidste vi gør, når pizzaen ligger der, så uden at røre ved kanterne, stræk, form jeres pizza, sådan der hele vejen rundt. Så vi kommer ind under, ikke det her med tommelfingrene, dem skal vi ikke bruge til noget. Så det kommer ind under, så simpelthen bare stræk dem og form vores pizza hele vejen rundt. Og så kan man lige placere og fylde lidt efter, hvis det ikke fylder helt med. Så er den sgu klar. Og så er det nu al beslutsomhed. Simpelthen svirp den her pizza ind, så langt den som muligt. Beslutsomhed simpelthen. Det er bare beslutsomhed, man skal stole på det. Det er næsten lyder helt åndssvagt, men det er vigtigt, når man skal bage pizza, at man skal tro på sig selv. Det kan lyde helt åndssvagt at sige, men det er seriøst rigtigt. Det er vigtigt. Gotta believe in yourself. Altså, tro kan bage pizza. Der var nogen, der sagde, at tro kan flytte bjerge. Men nej, tro kan bage pizza. Nå, hvad er det? Når man nu bager ved de her mega høje temperaturer, meget god idé ikke at gå fra ovnen overhovedet. Så man bliver der lige, fordi når man bager ved de her små 450-500 grader, det tager 60-70 sekunder, nogle gange 80. Og det man kigger efter her, det er farve. Vi lige så ud og kigge, se hvordan den ser ud. Når man kigger på pizzaen, ikke? Den er jo hævet, den begynder at se lidt sort og mørk rundt omkring, men den er stadigvæk lige til den lyse side, så jeg giver den lige 5 sekunder mere. Bare smid den ind. Det man kigger efter, det er simpelthen, at fordi kulhydrater bliver til sukker, og når det bliver bagt, så brænder det og karamelliserer. Så om det er brød, altså alt hvad der har med brød og bagning at gøre, det er simpelthen farve er lige med smag. Så man skal kigge på farven. Det skal blive en lille smule brunt. Og det blev den der. Ej, det dufter godt. Og prøv at se, man kan se osten, den er helt hvid. Det er den her fior di latte, den helt rene ost. Og det er også, der er faktisk også mange, når de bager pizza, ved du hvad de gør? Nej. Så smider de osten på til sidst. Ja. Men prøv lige, det er jo så, fordi så kan du ikke se, hvad der er på pizzaen. Altså, du skal jo have tomat og ost på først, og så lægger du fyld på, fordi så kan du se, hvad der er på pizzaen. Og smukt. Og så er så meget fedt og kraft i det her pølse, som skal have lov til at afgive væske, så det ikke syrer ned. Det er jo kun, når man laver margarita, altså når man beskytter de grønne ting, for eksempel. Det kan man se i et andet afsnit. Ost på først, på nær. Når man laver for eksempel kartoffelpizza og grønne pizza og sådan noget. Nå, sådan ser den ud. Sweet and spicy. Ikke så meget pis. Lidt smule frisk, aromatisk, kenyansk basilikum på. Ikke den billige fra supermarkedet. Den nede fra grønthandleren, eller den nede fra Ingo, som smager sindssygt godt. En sweet and spicy pizza. En duja, sød løgkompot og ventricina. Sindssygt lækker. Okay, jamen altså, vi er klar. 1 hak. 2 hak. 3 hak. Simpelthen ikke mere end det, så er pizzaen skåret ud. Ikke mindre. Ikke mere, fordi så kan man lige lave den her famøse fold it, så kan den hold it. Hvad så? Jeg har gjort det igen. Hvad skulle du have? Ja, vil du også noget, eller hvad? Jo, bare lige hurtigt. Hvad?
Hvad skal du have? Bare lige, Der er ikke mere tilbage. Ej, for fanden, den skal du smage. Det er noget af det bedste. Ej, tag den herovre. Tag den store herovre. Den er god, den der. Masser af basilikum på. Ja, den der. Fold den. Ja, med. Ja, jeg kommer. Ja, tak. Så holder den i sig selv. Der er det hele på. Men det er godt. Jo. Sådan stærk og lidt sød, og det kan godt være, der skulle være mere sød. Der er mere. Jeg kan jo godt lide, når det er sødt. Altså det søde der ovenpå. Det synes jeg er lækkert. Det er jo udover... Pizza is my jam. Faktisk, funny story med den her pizza. Ja. Jeg serverede den en gang til sådan... Jeg tror, jeg serverede pizza til en konfirmation eller sådan noget. Og så kommer der en dreng op, og han smager et stykke pizza. Han tager et stykke af den her, og han smager den, og sådan, smager godt. Så kommer han tilbage 5 minutter efter. Så har han hans bedsteforældre med. Og så er de sådan, hvad er det der noget ovenpå? Det er en duer, det er mega stærkt. Mikkel, det skal du ikke have. Det. Og så er sådan, nej, men han var lige oppe og spise et stykke lige før. Han elskede den, så han skal bare... Nå, okay. Så jeg tror bare ikke, der var noget endure på. Så han tog et nyt stykke, fik en endure. Han begyndte bare at tude, fordi det var så stærkt. Jeg kan godt sige, de der bedsteforældre. Jeg har lige stået og sagt sådan, det kan han godt lide, det skal han bare. Og så de blev så sure på mig. Men sweet and spicy, hvis man til det lidt søde og noget stærkt, lækkert. Som ikke bare en klassisk chabula. Banger. Også en favorit. Men ved du hvad? Næste gang vi laver en pizza sammen, ikke? Ja. Så kører vi meat free. Så laver vi en vegetarpizza. Ja. Ja. Fordi så skal jeg vise jer, hvordan man faktisk laver verdens bedste kartoffelpizza. Og et hack til, hvordan man undgår den der rå kartoffel ovenpå. Så venner, tak fordi I så med. Jeg håber, I får en hel masse lækker pizza at spise derhjemme. Så med næste gang, så laver vi en sygt lækker kartoffelpizza. Glæder jer. Peace. Pizza. Peace out. Pizza out. Ses. Nej, det holder ikke. Det behøver vi ikke bruge igen. Jo, det kommer med det der. Nu behøver jeg bare ikke bruge den igen. Ja, skål. Vi drikker lige noget vin. Jeg tager lige lidt mere her.